Der er kun 2 dage til krydset skal sættes, og aftenens partilederrunde er vores sidste direkte valgudsendelse. Så hvis du stadigvæk mangler at blive lidt klogere og lidt i tvivl om, hvor du vil sætte dit kryds, så er her altså en sidste chance, når vi kigger nærmere på valgkampen og dens budskaber indtil nu. I ser for også en sidste chance for at sende spørgsmål til partilederne, og det gør I som sædvanligt på facebook.com/René. Velkommen til jer. Og velkommen til jer partiledere. Det har været en lang, eller ikke så lang, men sikkert hård valgkamp. En sidste lille spurt her ind til målstregen. Jeg kunne godt tænke mig at snakke lidt mere om de forskellige valgtemaer, som I har valgt ud, og som I har fokuseret på i jeres valgkamp. Gubik, V. Kleist, I har bygget en valgkamp på, at I vil stabilisere økonomien, fortsætte og færdiggøre det reformarbejde, I har været i gang med de sidste 4 år. Har det været en vindersag? Nå, men det er jo under alle omstændigheder områder, som befolkningen i Grønland er dybt interesseret i. Selvfølgelig er vi alle sammen dybt optaget af økonomien, for det er vores dagligdag, det drejer sig om. Det hviler på økonomi. Har man penge, og har man ingen penge? Det er stort. Der er stor forskel på det. Så udover det, så handler de andre områder så i virkeligheden også om vores fremtidige økonomi, altså fiskeriet, råstofområdet, den ønsket om en mere ligelig fordeling af samfundets goder. Det handler også om økonomi, så jeg mener bestemt, det er en vindersag. Men det er jo et rimelig tørt område, og det er meget sjældent, man ser rundt omkring i verden, at man vinder valgkampe med økonomien som sin på øverst på dagsordenen. Det har vel ikke været et let forståeligt og klart defineret valgtema for den generelle befolkning? Jamen, du har ret i, det kan være temmelig svært at gøre det pædagogisk spændende og sexet, som man nu plejer at sige på dansk. Men ikke desto mindre, så er det jo fordi, at det grønlandske samfund står med nogle meget, meget store udfordringer med hensyn til vores fremtidige økonomi. Og derfor optager det folk, og derfor optager det os. Og jeg vil sige, at når man ser på, hvad befolkningen almindeligvis også interesserer sig for, så er det jo de økonomiske sager, som optager sinden. Men burde man ikke have fundet et lidt mere folkeligt, lidt mere let forståeligt tema at knytte hele sin valgkamp om? Det er jo et spørgsmål om at vinde magten, og det kan være svært med et uldent valgtema, kan det ikke? Nå, men altså, der hvor grænsen går, mener jeg, det er, hvis man forfalder til mere populistiske tendenser, hvor man kun snakker om ting, som folk gerne vil høre. Det giver vi os ikke af med. Og ligesom at vi også lægger vægt på, at vi tager beslutninger, som vi synes er rigtige, ikke ud fra, om det er populært eller upopulært, men fordi det er rigtigt efter vores opfattelse for det grønlandske samfund og det grønlandske folk, så tager vi de her beslutninger ikke på baggrund af, om vi skal være populære eller ej. Det tyder også på, at befolkningen med de meningsmålinger, der har været, ikke ligefrem, hvad kan man sige, bakker op om det her valgtema. I hvert fald så er det ikke, fordi I stormer frem. Er I indstillet på, at det kan koste vælgere at tage det her valgtema? Jamen, så nu må man jo så også se på baggrunden for det her. Inuit Ataqatigiit blev dobbelt så stort ved det sidste valg. Det er jo en fantastisk bedrift i sig selv. Og også at holde niveauet efter 4 år med meget, meget stor turbulens, og hvor vi har slåsset med meget, meget store problemstillinger, det synes jeg er imponerende. Ale Hamon, Siumut har haft et valgtema, der hedder, at koalitionen er ved at forære vores råstoffer væk gratis. Det har været jeres helt store valgtema. Under valgkampen er det så gravet frem, at det er Siumut selv, der står bag og har underskrevet de kontrakter, som ifølge jer selv forærer det hele væk, og som gør royalties umulige. Er det ikke politisk selvmål? Du blander 2 ting sammen. Det er en meget vigtig pointe for os at notere, at vi står bag ved det aftale, vi har lavet med selskaberne udefra, hvad angår terms of conditions. Det står vi fast ved. Og i den står der også, at selskaberne skal til enhver tid gældende følge de afgifts- og skatteforhold, der er i det her land. Det er vi godt tilfredse med. Samtidig er det også vigtigt, at vi har en råstoflov, som vi vedtog i 2009, og i den er der 5 mulige afgiftsforhold, som vi selv kan indføre. Og der står der, at man kan indføre det. Siumut går til valg på, at vi skal sætte en minimumsgrænse på der.
Og det er helt fair. Og det synes vi også er Men er de helt to naturligt ting på kan sin jo ikke plads. lade sig gøre. Det hænger jo ikke sammen. Jo, det gør så. Vi har en aftale. Den aftale har Siumut selv lavet. Den siger, at der er selskabsskat og ingen royalties. Nu skyder du skylden på de andre og siger, at de er ved at forære væk, men det er jer, der har lavet det er jo jer, der har lavet kontrakterne. Nej, du blander to ting sammen stadigvæk. Vi forærer ikke noget væk. Vi har aftalt terms of conditions, som selskaberne og vi skal leve op til. Og det er inden for den tid, hvor de er her, og ikke under selve udvindingsperioden. Det er meget vigtigt at notere. Og vi står fast ved de aftaler, de rammebetingelser, som selskaberne skal leve op til i den tid, hvor de er i landet, og indtil det forlader landet. Og det står vi jo fast ved. Det er meget klart, at vi skal have det. Men for fremtiden at indføre royalties, det kan vi kræve via vores råstoflov. Når de her råstofkontrakter, som I selv har lavet, de ophører, så kan man indføre en royalties. Nej, det kan man ikke, fordi vi har en royalty-mulighed for at indføre det i forbindelse med vedtagelse af vores råstoflov 2009. Terms of Conditions, det vedtog vi 2008. Det er ikke blevet renoveret siden, og det er ikke blevet lavet om siden. De kontrakter, der er underskrevet med selskaberne, siger 37% i selskabsskat i de første 30 år udvindingsperioden. Der kan ikke indføres en royalty før efter, at de kontrakter er ophørt, ellers så skal man ud og bryde dem. Så spørgsmålet nu... Du misser en meget vigtig pointe. Den vigtige pointe, du misser, den ligger i Terms of Conditions. Der står der, at selskaberne skal respektere de eksisterende skatte- og afgiftsregler, der er i landet til enhver tid. Og det er det godt klar over. Og derfor er det vigtigt, at vi kan lave vores lovgivning således, at de også ved det. Vi synes, det er utroligt vigtigt, at man ikke bare snakker om at indføre royalty en gang sometime i fremtiden. Det er vigtigt, at vi skal som land stå fast ved, hvad det er, vi kræver af selskaberne. Ikke ligesom Gubik og Company, som siger, ikke lige nu, men en gang sometime. En regering kan altid gøre, som den vil. Men det vil være et aftalebrud. Vi skal ud og rive vores kontrakter i stykker, hvis vi vil have en royalty. Jeg har kun et spørgsmål tilbage, fordi der er stadigvæk meget forvirring om jeres store valgtema her 2 dage før valget skal udskrives. Og det er, hvis vi skal indføre en royalties, så skal vi bryde kontrakterne. Hvis ikke vi skal holde fast i de kontrakter, der ligger, så vil vi respektere. Så hvis jeg nu giver dig spørgsmålet, skal vi bryde, eller skal vi respektere de aftaler, der er der? Vi bryder ikke nogen aftaler. Godt. Det er meget vigtigt at notere. Vi bryder ikke nogen aftaler, og det er vigtigt at notere. Det her, det drejer sig ikke om at lave en forhandling om, hvilke selskaber vi skal arbejde med eller ej. Det her, det er et valg, vi går til Landstinget på, hvor vi specifikt gerne vil lave om i råstofloven, således vi for fremtiden kan kræve minimum på royalties. Jamen, det er jo fremtiden, vi er på vej ind i. Fint. Hvad med jer andre? Er I interesseret i, hvad, Jens B. Frederiksen, skal vi bryde de aftaler, som vi har lavet, Siumut og den nuværende koalition? Jeg tror, det er meget, meget vigtigt, at man virkelig forstår og lærer at forstå de aftaler, som man selv har underskrevet. Fordi når der i Terms of Conditions tales om skatter og afgifter, så tales der om de almindelige skatter og de almindelige afgifter. Og det er det, de selvfølgelig skal respektere, hvis vi lægger afgifter på nogle af de varer, som de eventuelt skal købe og lignende. Det har intet at gøre med royalty. Hvorimod, hvis vi netop fordi, at der står i aftalerne, at hvordan det er bagefter, så kan man ikke bare i forbindelse med en ansøgning om en minedrift, så kan man ikke bare lige pludselig begynde at ændre i spilleregler. Vi taler om store selskaber, forskellige selskaber, som investerer en hel masse penge i Grønland. Og faktisk i dag i TV2 News, der blev GMS, som er et sydgrønlandsk selskab, blev interviewet, og de sagde klart, at efter den her debat om royalty, der kan de virkelig mærke, at de har fået en omsætningsnedgang, en nedgang i deres aktiviteter, fordi de sørger for boremateriale osv., og de har normalt 120 ansat om året, og de kan mærke en nedgang efter det her, netop fordi, at vi ved den her diskussion, så går vi faktisk ind og gør det rigtig, rigtig usikkert, og det er ikke særligt troværdigt som land, at vi kommer med den slags ting nu. Vi har undersøgt den her sag, at vi har nogle kontrakter, der er underskrevet. De er underskrevet primært af Siumut i jeres regeringstid. Der er også nogle, der er underskrevet af koalitionen. De foreskriver, at der er 37% selskabsskat. Det er der i de første 30 års udvinding. Jeg vil godt fastholde, at fakta er, at du skal bryde de aftaler, hvis du vil indføre en royalty før de 30 år er gået. Ellers kan du kun gøre det efter 30 år, eller ved helt nye selskaber, der ikke er kommet til landet endnu. Du må da forholde dig til det fakta. Du får det til at lyde som om Siumut går til valg på noget, som vi ikke har fået tjekket. Det er ikke fair.
Vi går til valg på, at vores fremtidige aftaler og vores krav i forbindelse med råstofloven, der skal vi kræve minimum royalty. Og den mulighed har vi i forvejen, fordi vi går jo til valg på at gøre råstofloven endnu stærkere, end den er i dag. Nu har vores siddende regering... på, at koalitionen vil forære deres råstoffer eller skal jeg ikke svare? Ja, jeg svarer, tak. Det betyder, at vi går til valg på, at det ikke er nok at skulle regne med selskabsskat, hvis det får overskud. Det er simpelthen ikke godt nok. Vi vil gerne gøre råstofloven endnu stærkere, end den er i dag, og vi vil gerne sikre, at Grønland sikres minimums royalty på de råstoffer, der skal bringes ud af landet. Det er det ikke noget odiøst i, det er kun fair, og jeg synes også, det er rigtig vigtigt, at vores samarbejde med selskaberne, gør vi det jo ikke for at skræmme dem væk. Så derfor er vi men klar til vi gør det jo netop for, at den grønlandske befolknings fair andel skal sikres først, og ikke kan fravælges. Ja, men det kræver at bryde aftaler, at du vil indføre royalty. Vi bryder ikke nogen aftaler. Vi har nogle terms of conditions, som vi respekterer hele vejen igennem. Er der slut? Vi siger, at det skal betales royalties. Det der dukker op her på det seneste med at man har skrevet kontrakter, at der er 30 år. Det er fakta. Det er fakta. Men hvorfor har man ikke taget det op for længst? Fordi en stor del af befolkningen heroppe har været i tvivl om det, hvad er fakta eller ikke fakta. Og nu... Det burde have fortalt befolkningen for længst siden, at de forholder sig sådan. Men Grønland har ret til sine værdier. Selvfølgelig har det. Og man skal betale skat i forvejen som selskab. Det er ikke noget dyrt det. Men vi siger fra Dasut, at de værdier, der bliver taget ud af landet, det skal man betale for. Men det er jo også, når jeg står her og spørger ind til det her, så er det jo på vælgernes vegne, fordi der er så meget tvivl om, hvad der egentlig er fup og fakta i den her diskussion, og jeg bliver nødt til at prøve at få nogle klare svar, fordi der er ikke nogen, der kan give nogle særlig klare svar. Gubik? Nå, altså, vi holder fast i den strategi, vi har, og i den lovgivning, som vi synes er rigtig god, og jeg mener, at vi skal holder os til de aftaler, dels der er indgået, og også til den aftale, vi har om, at vi går ind og kigger på hele vores setup og strategi i 2014, som en debat i Inatsisartut. Der har vi også aftalt i forvejen. Men altså, der er jo ikke nogen, der skal bilde mig ind. Vi 5, der står her, vi ved alle sammen godt, hvordan det her system det fungerer. En forundersøgelsestilladelse, den kan man give isoleret, men i det øjeblik, du søger en efterforskningstilladelse, så hænger den sammen med også de betingelser, du skal arbejde under en eventuel udvindingsfase. Så allerede der er det jo kendte betingelser. Og det ved vi jo alle sammen. Altså, der er ikke nogen, der skal påstå, at vi ikke kender det system, fordi vi har tævet rundt i det i så mange år efterhånden. Og så vil jeg sige, at der er jo i dag 4 udvindingstilladelser eksisterende, hvoraf kun en af dem er i brug med guldet. Resten, det ligger stille på grund af verdensmarkedet, og fordi at man ikke fra selskabernes side mener, at det vil være rentabelt at gå i gang, desværre. Og så vil jeg så også sige, at forholdet mellem beskatning og royalty, dels at med den beskatningsmodel, vi har i dag, der får vi jo penge ind i landskassen fra dag 1, fordi vi beskatter på den måde, som vi gør. Og der står også i loven, at hvis man vil ændre på udgiftsbyrden, eller sammensætning af udgiftsbyrden for selskaberne, og hvis man vil sætte skatten ned, som Siumut har foreslået, eller man vil indføre royalty, så bliver man nødt til at sætte skatten ned. Og det synes vi er en rigtig dårlig idé, fordi for eksempel i Sukashia, der er anslået en anlægsperiode fra 3 til 5 år, før man kan begynde at udvinde jernmalm. Og det vil sige, skal vi vente 3 til 5 år, før vi får penge i kassen? Nej, vi vil have penge i kassen fra dag 1. Og skatteindtægter, det er noget, der går ned i landskassen til drift. Royalties og overskudsbeskatning, det er noget, der skal ned i råstoffonden eller mineralfonden, som vi kun må tage renterne fra. Det kommer vi tilbage til. Vi bliver nødt til selvfølgelig lige at have Siumut tilbage på banen, fordi når I har et slogan, der hedder, at koalitionen er ved at forære vores råstoffer væk, og det er jeg selv, der har lavet de aftaler, som I nu mener forærer det væk, så giver det vel ikke rigtig nogen mening, gør det? Nej, du blander stadigvæk 2 ting sammen. Du blander Terms of Conditions sammen med råstofloven.
Råstofloven, der giver de også mulighed for at indføre 5 forskellige afgifter. Og i den råstoflov, der vil vi gerne sikre, at man ikke kan fravælge afgiftsmuligheder, både for miljøet og for råstofferne, for volumenafgift og deslige. Vi synes, det er helt naturligt på sin plads, at man som land har en fast princip om, hvor meget man kan kræve i henhold til vores råstoflov. Den er for nem at afvige fra, og hvor man kan fravælge mulige afgiftsmuligheder, som den nuværende koalition har fravalgt. Det synes vi er for tilfældigt. Det er jo vi ikke synes, dem, der har fravalgt noget til jer, der har underskrevet de har kontrakterne. fravalgt det. Hvis du ser på høringsvarene i forbindelse med, eller høringspapirerne i forbindelse med London Mining, de har fravalgt alle afgiftsmulighederne, og det er simpelthen ikke godt nok. Vi går til valg på, der har lavet aftalerne. vi vil gerne gøre råstofloven stærkere, end den er i dag. Må jeg have lov til at svare? Ja. Vi vil gerne have lov til at sikre, at man til enhver tid kan sikre, at Grønland får en del af kagen af de råstoffer, der bringes ud af samfundet. Man skal ikke kunne fravælge dem. Man skal kunne kræve minimum. Anton Frederiksen, du skal også på banen her. Det er klart. Det vil jeg også meget gerne. Jeg har haft min hånd oppe flere gange. Det, der undrer mig, er, at Siumut og Atassut, som også har været landets førende politikere, også før den her valgperiode, som mange gange har sagt, at de her aftaler er underskrevet. Det, der undrer mig, er, hvorfor man ikke har sikret royalties og eventuelle afgifter allerede på daværende tidspunkt, i stedet for at komme de frem med nu. Fordi når man først har indgået en aftale, så kan det være meget, meget svært at få det ændret. Og det, der undrer mig også med hensyn til det, som Atassut sagde, er, at man ikke har informeret befolkningen om de aftaler, der har været. Atassut har selv været med på de her aftaler. Hvorfor har I ikke orienteret befolkningen om de aftaler, som I har lavet, og som foreskriver kun selskabsskat? Hvorfor indførte I ikke royalties dengang? Terms of conditions er ikke en hemmelighed. Det har det aldrig været. Og det synes jeg også er vigtigt at pointere. Jeg synes også, det er vigtigt at pointere, at råstofloven først blev vedtaget i parlamentet i 2009. Og det er efter, vi har afgivet magten til dem. Jeg synes også, det er utroligt vigtigt, at vi har en lovgivning, som vi hele tiden kan gøre bedre og stærkere, hvis vi kan se en mulighed for at sikre, at Grønlands indtjening fra råstofferne kan gøres bedre. Det er det, vi går til valg på. Vi vil gerne sikre, at vores mulighed for afgifter, som landet kan tjene af, også fra day one, ikke kan blive fravalgt. Det er fint. Jens B. Frederiksen? Jeg tror, det er meget vigtigt her. For det første, når vi taler om råstofloven, der blev indført og trådte i kraft per 1. januar 2010, der var det et enigt parlament, som var med, et enigt Inatsisartut. Siumut stemte også for, Atassut stemte også for. Ikke? Og det, man skal forholde sig til, det er altså hele råstofloven. Fordi der står også et andet sted i råstofloven, at så frem man går ind og ændrer i betingelserne for terms of conditions, så kan man erstatte det, men det må ikke være noget, som giver selskaberne større udgifter, end de har med den aftale, som de har i forvejen. Den kage, som vi kan få, den kan vi ikke bare sådan gøre større med et snuptag. Det, man også skal huske her, det er, at det, der er tale om, det er, at vi skal i gang med de her ting. Vi skal skabe arbejdspladser, og de arbejdspladser, vi skaber, det er blandt andet fra underentreprenører og andre, som i dag betaler selskabsskat. Vi kan se på de sidste par år, at vi har fået en hel del ekstraordinære indtægter, både på mineral-efterforskningssiden, og så også på olie-efterforskningssiden. Så vi tjener penge fra dag 1, og der har Gubik fuldstændig ret. Jeg tror faktisk ikke rigtigt, at vi skal bruge mere tid på det her, men jeg synes et eller andet sted, at befolkningen stadigvæk har krav på nogle klare svar. Jeg synes ikke, de kan være helt tilfredse med præcis, hvad der er op og ned i den her sag. I har alle sammen sagt i valgkampen, at råstofferne er vores fremtid, og nu skal vi bare vente til så tjener vi en masse penge, og den kan vi så bruge på velfærd. Men det er jo ikke sandt. De her penge skal først og fremmest ned i en råstoffond. Det er jo ikke noget, som I har allerede stået og lovet alle og en, at de her penge skal direkte ud til befolkningen. Det passer jo ikke. De skal ned i en råstoffond. Er det ikke rigtigt? Nå, men det, jeg så fik sagt til sidst i mit forrige indlæg, at skatterne, altså de almindelige skatter på arbejde og på selskabsskat, det ryger ned i landskassen. Men
Det er jo overskudsandelene, der ryger ned i råstoffonden. Og derfor er det også så vigtigt at skelne mellem de to ting. Den almindelige beskatning, det kan vi bruge til drift, men overskudsroyalty, som jo kommer til at stige i takt med, at selskaberne tjener flere penge, det er der jo også indbygget. Og vi har også indbygget det i nogle af de tilladelser, som altså rubin for eksempel, og olie. Der er jo royalty, så det passer jo ikke, at der ikke er royalty nogen steder overhovedet. Så det er vigtigt at skelne mellem royalty og skatter. Skatter kan vi bruge i landskassen, royalty, det skal ned i fonden. Men det gør jo alt andet lige, at der ikke bliver alle de her penge, som I et eller andet sted allerede har stået og lovet ud til befolkningen, eller at der er så mange, eller? Ja, det er, selvfølgelig skal vi have afskatter fra alle de mennesker, der kommer her og skal arbejde i forbindelse med råstofsektoren. Det er klart, det får vi jo penge ind den vej over. Der er der ingen af os, der stiller spørgsmålstegn med. Selvfølgelig er det. Det skal det jo være. En anden ting er, at selvom pengene, der kommer fra råstoffen, kommer i råstoffonden, det står vi også 100% fast ved. At vi ikke bare kan tage dem her og nu, men en meget vigtig, væsentlig detalje er, som det her ikke har sagt, det er Grønlands vej til økonomisk selvbårenhed. For hver gang vi sætter penge ind i vores råstoffond, og der kommer mere ind, fordelingsnøglen i henhold til selvstyreloven, det gør, at Grønland bliver mere økonomisk selvbåren for hver gang finansieret vores egne initiativer til at kunne hjemtage nye ansvarsområder. Det er nemlig genialt ved det her, at vi fik etableret den her råstoffond. Men det betyder stadigvæk ikke, at man ikke kan gå til landstingsvalg på at kunne kræve royalties. Det er det ikke noget underligt ved. Hvis vi får nu lad os nu droppe den der royalties og koncentrere os om, at I har alle sammen skudt. I har allerede solgt 20 bjørne, inden vi har skudt den eneste endnu. Er det ikke et problem? Altså, det virker jo som om, helt ærligt, at I har foræret stor velfærd og guld og grønne skove til vores befolkning, og det er jo ikke det, der er virkeligheden. Der er ikke noget idiøs i, at vi ved godt, at det skal betale skat. Men hvornår får de betalt skat? Men medarbejdernes skat, ja, det er fra dag 1. Men hvornår får selskaberne overskud? De har investeret i et tocifret milliardbeløb. Der går nogle år, der skal de afskrive, og de siger selv, hvornår er vi sikre på, at de betaler selskabsskat? Det er derfor, vi har sagt, at det skal betale royalties, for at sikre, at vi får nogle penge ind. Men det er slet ikke det, jeg snakker om lige nu. Nu snakker jeg om ikke vi kommer til at male et for lysegrønt billede af, hvad fremtiden rent faktisk viser. Jeg tror, at store dele af befolkningen render rundt ud og tror, at det er lige om hjørnet, så bliver vi millionærer, og det er jo ikke virkeligheden. Nej, men jeg vil også lige svare med hensyn til GMS. Det er jo fordi koalitionen, det vil ikke ophæve nul-tolerancen. Det er derfor selskaberne, mine selskaberne, det holder sig væk. Vi det nogle steder hen. Nu snakker vi om råstoffonden. Nej, men det vil jeg også gerne svare. Fordi vi skal have de penge ind, fordi vi har brug for de penge i Grønland. Vi må bruge den ret, vi har i råstofloven, paragraf 16-17. Det er fint. Jens B. Frederiksen? Jeg tror, at igen, det er meget vigtigt, at vi får skabt de her arbejdspladser. Det, man skal huske, når man taler om råstoffonden, det er også, når vi får penge direkte fra mineindustrien eller olieindustrien, så ligger der også en fordelingsnøgle imellem Danmark og Grønland. Og det skal vi ikke glemme. Udover de første 75 millioner, så går halvdelen til at nedbringe bloktilskuddet. Hvorimod, hvis vi taler om selskabsskatter fra for eksempel underentreprenører og lignende, jamen så er det jo nogle penge, som ryger direkte i landskassen, direkte i kommunernes kasse. Så det er enormt vigtigt at forstå. Derudover så tror jeg, at det er meget vigtigt, at man fokuserer på, netop når man går ind og siger, at der er lovet rigtig, rigtig mange forskellige ting, som koster penge i den her valgkamp. Hvor er det, vi vil få pengene fra? Siumut, for et par år siden, der kom de med et forslag om, at vi skulle gå ind og hive penge ud af selskaberne. Det var mere end 300 millioner kroner. Det viste sig året efter, at de penge ville ikke have været kommet ind. Vi vil stå med et hul i landskassen på over 300 millioner kroner. Så det er meget, meget vigtigt, at vi alle sammen her har fokus på, hvor vi får pengene ind. Ja. Og der har vi en masse forslag til. Du skal nok få lov til at reagere til det. Du har markeret længe. Jeg synes, at det er en meget, meget relevant pointe, som Jens rejser der, at de royalties, der eventuelt kommer til at ryge ned i den her fond, ud over 75 millioner, så skal vi dele med Danmark. Det er også meget vigtigt at holde sig for øje. Mens skatterne, dem beholder vi.
Og det er jo derfor, vi har skruet tingene sammen, som vi har gjort. Også at vi tjener penge fra dag 1, uden at der er udvundet et eneste gram derinde i Sugecia. Og det er jo det, der er så smart indrettet, ikke? Altså, det har vi så set med de der olieefterforskningsboringer, som foregik forrige år, at uden at de har fundet en stråbe olie, så har vi fået flere 100 millioner i kasserne. Og det er rigtig vigtigt, når du siger, at når du på vælgernes vegne vil have klare svar, så er det simpelthen de her svar, der skal gives. At skatter, det er noget, vi får, og vi får det fra dag 1. Royalties, det er noget, der skal ned i en fond, og som vi skal dele med Danmark. Det er fint. Det jeg egentlig gerne lige vil sige her, har jeg lidt ind på, det er, at I nogle gange får malet et meget lysegrønt billede af, hvad vi lover vælgerne. Altså, de kan jo godt få en idé om, at vi bliver styrtende rige lige om lidt. Er det ikke et problem, for det er jo ikke sandheden, eller? Vi er jo styrtende rige i forvejen. Vi har de rigdomme, der er i samfundet til, at det kunne blive omdannet til kontanter, som vi står og mangler. Og det er vi jo i forvejen. Hvordan disse kan blive forvandlet til, eller omdannet til kontanter, det er der forskelligt, der adskiller os fra de andre partier. Vi synes nemlig, at selvfølgelig skal det betale A-skatter fra day one, og det skal ned i vores landskasse med det samme. Og det penge, vi får ind af royalties, det kommer ned i vores råstoffond, det er da klart, men det betyder ikke, at vi bare sender dem til Danmark. Vores økonomiske selvbårenhed bliver mere for hver dag. Samtidig, det er det ikke noget odiøst i, at man gerne vil kræve royalties for sine egne råstoffer og indrette lovgivningen derefter. Der er ikke nogen af jer, der vil svare på mit spørgsmål. Hvis befolkningen ønsker dette, så stemmer det på Siumut, og så indretter vi samfundet derefter. Det jeg godt bare vil høre om, det er ikke med til at piske en stemning op, som ikke har hold i virkeligheden, Kuupik Kleist. Nå, men altså, nu vil jeg så slå fast. Inuit Ataqatigiit har ikke været ude og love nogle urealistiske ting, eller at alle skal gå rundt og købe store villaer og slotte og køre rundt i Jaguarer og så videre. Vi har været enormt realistiske i den her valgkamp. Vi har ikke været ude at sige ting, som vi ikke har dækning for. Og vi har ikke været ude at love forbedrede forhold, uden at vi har kunnet finansiere dem. Og det er jo det, der er forskellen mellem at promovere drømme om en lyserød fremtid, og så forholde sig realistisk til den virkelighed, vi lever i dag. Og når Adara siger, at vi er i virkeligheden styrtende rige allerede, det er vi jo ikke. Vi slås med store økonomiske problemer. Vi kæmper for at holde snuden oven vandet i øjeblikket. Det har jo ret i, Hamon. Der er jo ingen af os, der har sagt, at vi er styrtende rige på den måde. Du forstår godt udmærket metaforen. Så må jeg skære den ud i pap og sige... Det er jo ikke nogen tvivl, at Siumut har været med til at piske en stemning op om, hvor mange penge vi er på vej til at få. Nej, nu skal du høre. Du skal også være lidt fair over for os, ikke? Det synes jeg er fair over for jer alle sammen. Vi har ikke været ude at love noget, som vi ikke kan holde. Vi har været ude at love at sige, at vi kan gå til valg på at indføre royalties. Ønsker befolkningen det, så skal det stemme på os. Ønsker det ikke det, så skal det stemme på noget andet og sige ja til arbejdsløshed, som de har formået at vise i stor stil. Jeg synes samtidig, det er vigtigt at notere, det her det er et demokratisk samfund. Ønsker befolkningen, at det skal gå den vej, jamen så skal der være flertal for det. Og det er den vej, vi går til valg på. Anton Frederiksen? Altså, vi har hele tiden sagt, at vi skal arbejde for at få mest økonomisk ud af alle de råstoffer, vi har. Og det er meget vigtigt, og det har vi så også sikret via lovgivningen. Og noget andet, som ikke er blevet nævnt her, som vi ikke udnytter, det er vandkraftenergien, som bare bliver produceret og ikke bliver anvendt fuldt ud. Og der mener vi, at vi sagtens kan skabe flere arbejdspladser ved brug af den kraft eller af den energi, vi producerer på forhånd, som vi alligevel ikke udnytter. Der kan vi eksempelvis tage og få bygget flere virksomheder til at udnytte vores egne materialer. Det være så om sten, som sagtens kan bruges til vores byggematerialer og mange andre ting. Jeg kunne godt tænke mig lige at vende tilbage til valgkampen, fordi at, nu har vi haft IA og Siumut på banen. Atassut, I er et liberalt parti, siger I, men I støttede ikke en skattenedsættelse
I støtter også statsindblanding og statslig støtte til erhverv. Hvorfor skal vælgerne, hvor skal vælgerne egentlig placere jer? Vi er et liberalt parti, det er rigtigt. Vi har ikke støttet skattenedsættelsen, fordi der er en stor arbejdsløshed her i Grønland. Vi vil hellere bruge de penge, de 72 millioner, til at skabe arbejdspladser i Grønland. Det nytter ikke noget, at der bliver 5.400 arbejdsløse i Grønland, og så smide folk ud af deres lejligheder. Vi skal kunne have råd til dem også, og videreudvikle de erhverv, der nu engang er. Men som en liberal politiker, så må du være gået ind for, at man sætter skatten ned, det sætter gang i hjulene, så for virksomhederne lidt flere penge, de kan ansætte flere. Det er jo liberal politik, men ikke hos jer. Jo, det er det, men når vi har råd til det, i fremtiden. Det er vores sådan, parti. Der bliver råd til det i den liberale verden, er det ikke? Ja. Jo, vi vil også gerne finde nye penge, eller bruge de eksisterende penge mere rigtigt for at bruge vores egne virksomheder i Grønland, i stedet for at få nogle andre virksomheder ind i landet. Så på den måde pengene bliver der, og så arbejde her i landet. Så der er råd til det, men vi går ikke ned, vi lover ikke skattenedsættelser nu, men senere hen. Og så vi vil også arbejde for at nedbringe selskabsskatten, som er på 37 på sigt. Jeg kunne godt tænke mig også lige at holde fast i, at I snakker meget om forbrødring hedder det, og plads til alle. I går brugte jeg Sten Lynge hele sit parti ene minut der til at fortælle om, at vi ikke skulle grave grøfter, men i stedet for skabe plads til alle. Er det ikke også en svær sag, en tabersag i en valgkamp, hvor det har spillet meget på nationalistiske følelser? Nej, tværtom. Vi har jo oplevet, specielt de sidste 4 år, at stemningen den er meget, meget skarpt, forstået på den måde, at kanterne er meget skarpe, og der har ikke været nogen tilnærmelser i de to befolkningsgrupper. Så vi vil gerne lave bro, sådan at der er plads til alle her i Grønland. Det er der jo. Fint. Anton Frederiksen, synes du har formået den her valgkamp klart at definere, hvem du er, og hvorfor folk skulle sætte en stemme på dig? Og det er fordi, vi kæmper for at få bedre vilkår for befolkningen. Her tænker vi blandt andet på børn og unge, de ældre og svage, førtidspensionister. Vi skal først og fremmest fokusere meget på bedre vilkår for børn og unge. Folkeskolen skal forbedres og styrkes. Uddannelser. Men det er jo helt ærligt også temaer. Det kunne alle de andre også have sagt. Jamen, det er også det, vi siger, at vi har mange ting til fælles, som vi sagtens kan arbejde sammen om, i stedet for at 2 partier kæmper om magten. Men du skal jo redde skindet, du skal jo sørge for dine mandater. Har du været god nok til at forklare vælgerne, hvorfor du lige springer ud, og give dem en god grund til at stemme lige nøjagtigt på dig, og så ikke på alle de andre? Jamen det er også fordi, vi har erfaring nok til at arbejde videre med politik og bedst mulige vilkår for befolkningen, specielt for de svage og mindre bemidlede, og ikke mindst medlemsindkomsterne, som har det meget, meget svært at følge med, som hverken kan få boligsikring eller noget anden form for tilskud i deres dagligdag. Dem skal vi have gjort ekstra ved, for at de kan få en anstændig dagligdag. Demokraterne, vi tager lige jeres smilet tilbage til Grønland. Fantastisk. Det er vel nemt at smile og springe ud af sengen hver morgen med et smil på læben, når man ejer en stor båd og har sit eget charterbådsfirma, er veluddannet og har det godt. Så er det vel nemt at smile, men det er jo noget helt andet, en helt anden virkelighed, hvis ens virkelighed hedder fiskefabrik, rengøring eller at gå ned i arbejdsløshedskøen. Er demokraterne blevet, så hvad kan man sige, et elitært parti uden kontakt til den menige grønlænder? Det mener vi absolut ikke. Vi kan da godt se, at det kan være svært at have kontakten hele vejen rundt,
Men det, vi synes, der er meget, meget vigtigt i det her, i forhold til alt det blå, der er stukket i øjnene på folk i den her valgkamp fra mange partier, der mener vi faktisk, at det er utrolig vigtigt, at vi tænker langsigtet, at vi går ind og kigger på, hvad der er faktuelt. Skatte- og velfærdskommissionen for eksempel siger jo klart og tydeligt, at status quo ikke er en mulighed. De siger også, at vi kommer til at mangle 1 milliard om året, fordi vi får rigtig mange ældre. Og der skal vi ind og finde pengene. Pengene, de skal ikke findes ved, at vi laver urealistiske forslag om royalties og andet, som vi rent faktuelt ikke kan gøre. Men det, der skal gøres, det er for eksempel, at hvis vi alle sammen kan blive enige om her, at vi maks får en vækst på 1% i det offentlige, så er der 229 millioner kroner at hente her. Vi kan gå videre, vi kan hente penge på alle mulige forskellige områder, men der er også en ting, når vi taler råstofsektoren, ved at skabe arbejdspladser. For hver eneste arbejdsløs, vi får i arbejde, så er der cirka 250.000 kroner, som samfundet får ud af positiv vækst i det. Og det vil sige, kan vi få 1000 mennesker i arbejde alt i alt, jamen så taler vi om godt og vel 250 millioner kroner der. Men sandheden er, at I ser ud til at miste et mandat. Kan det ikke være, fordi I virkeligheden henvender jer til en meget lille elite af veluddannede mennesker? Nå, det mener jeg absolut ikke, vi gør. Jeg mener faktisk, at det, vi kæmper for, det er netop, at vi får, vi kommer med nogle meget, meget konkrete forslag på for eksempel folkeskoleområdet, på hvordan vi kan forbedre det, uden egentlig at bruge særlig mange ekstra penge. At vi kan gå ind og ændre i ledelsesformen. Vi kan få skabt noget, så arbejdsmiljøet er bedre. Vi har faktisk været inde og kigge på rigtig mange ting, som netop omhandler alle i Grønland, som omhandler børn, og som omhandler dem, som skal skabe vores fremtid. Det er vigtigt, at vi får børnene i uddannelse, fordi netop, når man så går videre med det, jeg sagde før, at hvis de så kan komme i arbejde, jamen, så skaber det en særdeles positiv tilvækst for Grønland. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at springe til samarbejdet, som jo er et eller andet sted. Ja, der skal ind og definere det, når vælgerne har givet deres stemme på tirsdag. Lars Emil har sådan været inde og været Lars Emil Johansen fra Siumut og sådan prøve at åbne og fokusere og flytte lidt med IA. Er det en reel mulighed, Gubik? Der er jo nogle helt grundlæggende betingelser, som jeg har sagt gennem hele valgkampen. Det ene, det er, at man har en reel vilje til at samarbejde. Og det betyder, at man også har en vilje til at gå ind og møde andres holdninger og indgå de kompromiser, der er nødvendige. Det er den ene betingelse. Den anden betingelse er, at man kan samarbejde omkring de helt centrale spørgsmål for vores samfund og for vores børns fremtid. Det er for eksempel en skattereform, som Gerhard lige har stået og omtalt så ilde, men som jo er finansieret. Det er jo en finansieret skattereform, vi er i gang med, og den er langt fra slut. At man kan samarbejde om reformerne på fiskeriområdet. Det er jo helt centralt for masser af mennesker og for vores økonomi, at man kan samarbejde om råstofområdet, som er helt centralt. Og så tilbage til skat igen. For eksempel synes jeg, at det kunne være rart, om folk gik ind for én skat for alle mennesker i Grønland, i stedet for 3% skat forskel mellem de rigeste og de fattigste kommuner, osv. osv. Så de her centrale spørgsmål, det er det, der bliver afgørende for, om Inuit Ataqatigiit kommer til at indgå i et samarbejde med nogle andre partier. Det er, at vi kan snakke os til rette omkring de her helt centrale og fremadrettede spørgsmål. Luften har været iskold mellem jeres partier, specielt efter en episode på Facebook. Lad os ikke gå meget mere ind i den. Men tror du, at det kan reddes her i valgkampen sidste dage? Nu skal jeg lige pointere, at det var ikke Siumut, som har fravalgt samarbejde. Det er Gubik Kleist Company i forbindelse med sidste valgkampsperiode. Den metode, den bruger vi ikke. Vi er åbne for samarbejde tværs alle partierne igennem. Og jeg synes også, det er utroligt vigtigt at pointere, at der er vilje til samarbejde, at det skal ikke stilles spørgsmålstegn ved Siumut. Fordi det har vi altid haft, og det har vi også gennem 30 år formået at vise, at vi er villige til at have drøftelser og forhandlinger med andre partier, og alle skal høres. Det er vores grundlæggende princip, som vi værner meget om. Og når man har været ude at sige, at man skal have nogle realistiske målsætninger, jamen så forpligter det også en, at man skal følge dem. Det lovede borger med inddragelse. Det lovede bedre samfund. Hvad har det efterladt? En dundrende arbejdsløshed og manglende borgermedinddragelse. Så for os
er altafgørende for, når vi kommer til forhandling, at det ikke bare er noget, man sætter sig for, det er noget, man gør. Men det har jo været svært, i hvert fald set udefra, at se jeres forhandlingsvelvilje de sidste 4 år. I har sådan set stemt nej til alt, hvad I overhovedet kunne stemme nej til. Nej, vi har stemt ja til mange af deres forslag, som vi mener er gode. Det har vi også altid gjort. Vi har stemt blankt på storskaleren, men vi har stemt nej til finanslov på grund af 3 ting hver gang. Det vil efterlade større arbejdsløshed, det har holdt stik. Det vil efterlade dårligere økonomi for kommunerne, det har holdt stik. Det vil betyde polarisering af samfundet, og det har holdt stik. Det støtter vi ikke. Jens B. Frederiksen. Jamen altså, vi har jo været ude og sige meget klart her forleden dag, at vi ønsker ikke at indgå i et regeringssamarbejde med Siumut eller Parti Inuit. Vi vil selvfølgelig gerne arbejde sammen med dem i parlamentet omkring alle de ting, vi kan. Men det, der er årsagen til det, det er jo faktisk noget af det, som vi bliver ved med at høre nu, at det på det nærmeste virker som, at Siumut langt hen ad vejen er faktaresistente. Vi har set her på royalty-området, de rykker sig ikke 1 millimeter under hele valgkampen. Der har været en hunds masse påstande under den her valgkamp, som faktuelt er forkerte. Alene det, at jeg går ud og påstår, at mere end 2/3 af byggeriet foregår uden for nu, og det er dokumenteret. Dokumentationen er også afleveret til stort set alle journalister i det her land. Der synes jeg, at det er utroligt, at man så bliver ved med at påstå de ting. Og derfor er det utrolig svært, synes vi, at kunne se, hvordan vi kan samarbejde. Men det, der så er det vigtigste her, det er rent faktisk, at der er også sket en kæmpe underkendelse af de ting, som vi i Naalakkersuisut gør for at rette op på Grønland og få kørt en langsigtet god politik. Og vi kan simpelthen ikke se, hvor er det, at Siumut gerne vil gå ind og være med i det her. Hvis vi kunne se det, så har vi nok været med. Vi skal have en på banen her. Faktaresistens, det er et lytord. Jeg synes, det er utrolig arrogant holdning af demokraterne, som efterhånden er blevet deres kendetegn. Det er, hvis man ikke er enig med dem, så er man faktaresistent, så kan man ikke samarbejde med dem, og så behøver man ikke engang høre på dem. Det er en meget typisk demokrat udmelding her. Jeg synes, det er utrolig vigtigt at se, er det noget, vi kan samarbejde om? Det er det vigtigste grundlag. Og det vigtigste er også, hvad kan vi gøre for befolkningen? Vores fornemmeste opgave, når vi stiller op til politik, det er for at sikre, hvad kan vi samarbejde om for befolkningens bedste, ved jeg vel, og ikke efter, hvem vi kan lide, hvem vi ikke kan lide. Og bare fordi man har en anden politisk holdning, så betyder det ikke, at man er gået hen og bliver en løgner. Det er simpelthen en arrogant holdning. Det må han beholde for sig selv. Anton Frederiksen, markerer. Vi har ikke udelukket enkelte partier om et samarbejde. Vi er åbne til samtaler til hver side. Og vi kan se her i løbet af den her valgkamp, at vi faktisk har mange ting, vi alle sammen kan arbejde sammen om. Det er børne- og ungeområdet, folkeskolen, førtidspensionister, ældre og uddannelse. Der er rigtig mange ting, vi faktisk kan arbejde sammen om. Men problemet er bare, at specielt de 2 største partier, de kæmper om magten. Og det er, synes jeg, et kæmpe problem, der kan betyde for samfundet. Er det slut? Ja, vi går til valg på for at få den størst mulige indflydelse. Det er klart. Som det ser ud lige nu, hvis jeg lige afbryder, så bliver det muligvis et samarbejde med Siumut og måske Parti Inuit. Parti Inuit kan vel for at lave et billedligt sprog, det er jo dem, der graver grøfterne. I står på den anden side og prøver at fylde grøfterne op. Det kunne da ikke blive, det ville da blive et sjovt samarbejde, ville det ikke? Jo, det har vi, men det har vi gode erfaringer med, hvor vi er gode til at bygge broerne. Så det er ikke noget nyt for os. Men vi går til valg på for at få den størst mulige indflydelse, og vi er åbne for de store partier, fordi som Anton var også inde på, der har vi rigtig, rigtig mange, vi er fælles om. Men så er der nogle store spørgsmål, som vi kunne være uenige om. Men det må så vælgerne afgøre her om 2 dage, og så er vi til at snakke med. Kubik, har du en kommentar? Nå, men altså, der bliver henvist til valget 2009 hele tiden, ikke? Og det samarbejde, der opstod efterfølgende, som jo ikke blev levnet mange chancer nu. Vi står jo her i dag stadigvæk. Men det helt grundlæggende var, Inuit Ataqatigiit måtte på et tidspunkt gå ud og sige, vi kan simpelthen ikke tolerere et menneskesyn, som er så
fjendsk, som vi oplevede det igennem valgkampen, og som var nedladende og enormt ubehagelig. Og desværre er der jo reminiscenser af det stadigvæk. Altså, vi har ikke været ude og sige det her, men vores kandidater rundt omkring i landet har jo været udsat for mange ubehageligheder under den her valgkamp. Og som de har meldt til mig og spurgt, kan vi ikke gå ud med det her? Og jeg har sagt, at jeg tror bare, at det skærper tonen endnu mere. Og det er jo sådan nogle ting. Og når Gerhard også under den grønlandske udsendelse siger, at noget af det, som Atassut vil kæmpe for efter valget også, det er en bedre tone, et bedre samarbejdsklima og større respekt for hinanden. Så tror jeg også, det er nogle af de her helt afgørende ting for, om folk kan opnå noget politisk sammen. Det er, at man i det mindste opfører sig ordentligt over for hinanden, og respekterer, at man har forskellige holdninger. Jens B. Frederiksen. Jamen, jeg tror bare, det, for at få tingene fuldstændig på det rette, det her, det handler ikke om, man kan lide de andre, eller om man ikke kan lide nogen. Det handler om politik. Det handler om, hvad er det, man kan gå sammen om i politik. Og jeg tror faktisk, at det er vigtigt, når vi er nået til den her dag, vi er på nu, og vi kan se en valgkamp, hvor politisk, at der ikke er blevet rykket noget som helst, ikke en tomme fra Siumuts side, så tror jeg, det er bare en meget, meget ærlig udmelding, vi kommer med, fordi vi mener, at vælgerne de rent faktisk har krav på, at man også får at vide, hvem er det egentlig, man kan forvente at arbejde sammen med. Jeg synes også, at vi har vist fra demokraternes side de sidste 4 år, at vi har været fuldt ud i stand til at samarbejde. Vi har også samarbejdet med Siumut i udvalg, vi har samarbejdet med alle omkring ting, og som Kubik siger, vi blev ikke levnet mange chancer. Folk sagde, at demokraterne kan ikke samarbejde, men det har vist sig, at det kan vi, og vi kan også skabe resultater. Selvfølgelig er det vigtigt, når det er under en valgkamp, at vi gør alt, hvad vi kan for at sætte fokus på vores mærkesager hele vejen igennem. Jeg synes, jeg er godt tilfreds med valgkampen, fordi vores mærkesager har været det største fokus omkring. Samtidig så synes jeg også, at jeg er enig i, at vi skal alle sammen have en god tone. Det er også vigtigt, at vi også leverer det, som vi skal levere over for befolkningen, så de ved, hvor de skal sætte kryds hen. Det er ikke acceptabelt, hvis vi på mange områder ikke kan enes. Jeg synes også, at vi skal respektere hinandens forskelligheder derefter og se, hvad kan vi så samarbejde om på fremtiden, og sætte os sammen og se, hvad kan vi blive enige om for befolkningens skyld, for det er vel dem, vi står og gerne vil gøre deres hverdag bedre. Men tonen er meget hård nogle gange. Men politik er nogle gange også nogle gange være, men går den over en grænse? Det spærrer jo også for politiske resultater, fordi at, altså som Anton jo desværre rigtig siger, ikke, at det nogle gange går mere op i magtkamp end egentlig resultatsøgende samarbejde. Og det er jo det, som jeg tror, at langt den største del af befolkningen er meget trætte af, for at sige det mildt, af at det nogle gange går op i hat og briller, fordi man i højere grad går efter manden end efter bolden, og i højere grad er fokuseret på en magtkamp, frem for at vise politiske resultater. Fint. Vi springer til Facebook. Malene Lykke spørger, hvis ikke vi får den vækst, der tales om via råstoffer, hvad gør vi så? Ja, jeg tror, det er utrolig vigtigt. Det her situation, vi er havnet i nu, efter 4 år med dem i koalitionen, den skal ikke fortsætte sådan, som den ser ud. Fordi de har gjort, at vores betalingsevne i samfundet er blevet så svagere og dårligere. Der er så mange, der er havnet i arbejdsløshed, og borgermedinddragelse har lidt knæk. Derfor synes vi, det er utrolig vigtigt, at vi hele tiden holder os for øje. Hvad er det, der er gået så dårligt galt? Vi bliver nødt til at se, hvordan udformer vi vores egen boligpolitik, hvordan udformer vi vores fiskeripolitik hele vejen igennem. Og derfor er det vigtigt, at vi skal have skabt vækst. Siumut går til valg på, at vores udnyttelse af vores økonomiske zone skal bruges meget mere optimalt, end det gør i dag. Det kan ikke være rigtigt, at vi for hvert år... Ja, det er vores økonomiske zone på 200 sømilsgrænsen. Okay. Og det betyder så også, at vores udnyttelse optimalt af havet omkring Grønland bruges ikke optimalt, som så det er fiskeriet? Så fiskeriet skal styrkes på mange områder, og vi har peget på flere områder. Det er at finde nye fiskebanker og finde nye områder hele vejen igennem. Jens B. Frederiksen i kort svar. Vi tror nemlig, at det, der skal til, det er det, som demokraterne har været med til sammen med IA og
partier i 2025-plan. Simpelthen at lave en langsigtet mål. Og der er faktisk i den anvist rigtig mange forskellige måder, hvor vi kan få skabt væksten i samfundet. Og det er utrolig vigtigt for os alle sammen, at vi netop ikke sælger skindet, før bjørnen den er skudt. Er der slut? Ja, selvforsyningsgraden, den skal vi dyrke noget mere og få inddraget nogle organisationer, fiskerne, forholdene og landbruget, sådan at købmændene, sådan at vi optimerer den del, i stedet for at snakke om det hele tiden. Og så skal vi selvfølgelig bruge vores virksomheder her i Grønland i højere grad end vi gør nu, i stedet for at få dem udefra. Anton Frederiksen? Altså udover 2025-planen, der mener vi, at det så er 10 partier, der vi fortsat kan arbejde for at få økonomisk udbytte af Pituffik eksempelvis. Plus at vi bør udnytte den energi, vi producerer i vandkraftværkerne bedre, således at vi får flere arbejdspladser, og at vi får flere til at komme i gang med mange ting. Kubik V. Kleist? Jamen, jeg er meget enig i det, som Gerhard lige har stået og sagt. Og så vil jeg så også sige, at 2025-planen handler jo om, hvordan vi ellers klarer os, uden at vi får pludselig store indkomster, som 2025-planen er kritiseret for, at det ikke har taget råstofområdet ind. Men det er jo nemlig meningen, at offentlige strukturer skal ændres, uanset om vi får store indtægter eller ej. Fordi vi har et enormt behov for større effektivisering og fokusere på omfordelingen af samfundet. Og det er jo det, 2025-planen handler om. Det bliver sidste ord. Ja, vi kunne være fortsat, men tiden er simpelthen løbet fra os. Vi er allerede gået langt over tid. Tusind tak, fordi I kom. Tak for valgkampen. Nu er det helt op til jer vælgere, hvor I vil sætte krydset, og hvem der skal sætte sig blandt andet i stolen som formand for Naalakkersuisut efter på tirsdag. Vi er selvfølgelig tilbage på tirsdag, og vi følger valget helt til mål med tal, analyser og spændende indslag hele aften. Det bliver fra kl. 20. Vi har et rigtig godt program klar til jer. Vi glæder os med et rigtig godt valg til jer alle sammen.